så er vi i gang i noget andet end at køre betonelementer. Vi kører tit jernplader. Så nu har jeg lige fået lidt jernplader herinde på Horsens Havn. Og det skal vi så til Hedensted med. Så det er sådan en lille tur på 20-25 km. Alt afhængig af hvordan, hvor meget der er at køre, så det tager en lille time sådan en rundtur i køretid i hvert fald. Ja, det tager lige kvarter at læse, og så det tager faktisk kun lige 10 minutter at læse af. Jeg ved ikke, 57 gange herinde igennem byen er lysregulering. Der er ligesom ikke rigtig nogen vej udenom. Jeg kører bare udenom. Det var en grim en at få op i dækket, den der.
Det var dejligt. Speed, and I
sjov idé med, at man kunne køre i 70.
man skal være forsigtig, når man kommer her, fordi der kan komme cyklister og fodgængere og andre. Så kører jeg sådan en man her. Der er sådan nogle herlige, dejlige, store spejle i. Jeg kan ikke sige en skid. Blind vinkel, det er nærmest. Nej, man kan ikke sige, det er én stor blind vinkel, men og dem er der til gengæld også masser af. Det kan være, det derfor, det får at kompensere for de blinde mængder, og så er der lidt større vinduer i. Det må det snart være. Det kan jeg ikke forestille mig. Altid ville være lastbilschauffør. Helt fra jeg var bedt af. Men det kunne man da ikke sådan lige blive. Så jeg bare hellere finde på noget andet. Jeg skulle have erfaring, hvad jeg ved ikke hvad. Så det kunne jeg aldrig komme i nærheden af. Men sandelig så ikke min fatter, han blev vormand. Så. Så noget at være i praktik som murer, politimand og skovarbejder. Tag en uddannelse som skovarbejder. Og arbejde som gjorde betonarbejder. Jo. Så blev man heldigvis fyret. Sørge for, at man fik noget at køre i. En gammel skat. Vi er otter. Med sidepipe og hele dyn. Og han havde vildt vildeste af det her.